forstand, at sjæl og legeme er to ting, der ikke hænger sammen. Sjælen er den udstrakte substans, og legemet er så den udstrakte substans. Og legemet fungerer... sjælen snakker med legemet igennem koglekirtlen, som er op på... som er den der. Og derigennem fortæller den så, hvad legemet skal gøre. Og når man tænker, så er man til, mener Descartes, fordi at det er sjælen, der tænker, og sjælen kan godt være til, uden legeme der til. Derudover mener han, at Gud er fuldkommen, og mennesket er ufuldkommen. Skal vi også tegne det? Og som man så kan se her, så er mennesket ufuldkommen, der mangler et ben og nogle arme, og Gud er fuldkommen. Bedrag. Vi skal sige, hver gang vi ser noget, eller hører noget, eller mærker noget i hænderne, så er det ikke sikkert, at det er den rigtige sandhed. Det kan være, at det er sådan en slags illusion af sandheden. Og alle de idéer, mennesket har, de kommer fra Gud, og derfor er de sande.